til dem, der skal løbe, og for dem, der skal løbe, og dem, der skal Andreas, hvad forventer du dig i løbet i dag? At det bliver super godt. Hvad er godt? Har du gode ben? Ja, jeg har rigtig gode ben. Hvad er sluttiden? Det er 21, måske lidt under 21. Ja. Vi har også Andreas Carlsen. Andreas Carlsen, hvad forventer du? Jeg forventer et godt løb med masser af hårdhed. Ja. Ja. Jeg forventer også, at jeg kommer under 20. Ja, det er godt. Eller 20. Vi har Thomas Davidsen her. Han er uret. Hvad, Thomas, hvad forventer du? Jeg forventer også under 20. Under 20? Ja. Ja. Det er godt. Held og lykke på turen. Jo, tak. Thomas, Andreas. Go, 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 go. Ja. Og jeg synes faktisk, at Andreas Carlsen og Thor Mathias, ja, de var sindssyge. Ja, altså. Du skal lige komme lidt tættere på, for det er, fordi du snakker ikke så højt. Altså. De var sindssyge. De var mega gode. Altså, de, ja, de løb sammen med de der professionelle nogen. Ja. Det er godt, Dan. Og så Mads. Godt, Dan. Mads, Mads, Mads. Og Line. Træning bagfor klokken 7. Så er Michelle. Emilie. Emilie. Godt, Karen og Kræmer. Kom så. Stop med banden. Kommer der stopper. Der er to trofaste hæpper her, som har været med. Vi har Cecilie og Emma. Hvordan er det gået til træningen i dag, Cecilie? Det er gået fint. Ja. Hvad var det bedste ved træningen i dag? Jeg var der. Ja, det var Emma var der, der kiggede. Ja. Hvad siger I til dem, der har løbet her? Har de godt var råd, mega Emma? Gode. Rigtig godt. De var mega gode. Ja. Og jeg synes faktisk, at Andreas Carlsen og Thor Mathias, ja, de var sindssyge. Ja, altså. Du skal lige komme lidt tættere på, for det, fordi du snakker ikke så højt. Altså. De var sindssyge. De var mega gode. Altså, de, ja, de løb sammen med de der professionelle nogen. Ja. Så helt fedt. Sindssygt. Og dem spiller I i klub med? Ja, ja. Ret stolt. Tak. Som så Lasse og Christoffer. Godt, Müller. Müller. Lasse. Som så Himmelæv. Godt, Oliver. Det kører faktisk stadigvæk. HBK TV. Vi har fanget Lisbeth, som lige er kommet i mål efter 5 km. Hvordan var turen i dag? Det var meget, meget hårdt. Ja? Det var dejligt. Faktisk. Og hvilket år er det, du løber den her gadeløb? Altså, hvor mange gange jeg har løbet det før? Ja. Er det det, du siger? Det er tredje gang. Det er tredje gang? Ja, tredje gang. Sådan. Og det er første gang, jeg er nede på en femmer. Ja. Så hvad er det, fordi du har lavet meget intervaltræning? Nej, det er fordi jeg ikke har fået trænet så meget. Nå, okay. Ja? Ja, derfor. Det havde jeg heller ikke de andre år, men i år, der synes jeg, det var sjovt at løbe på femmer. Det er godt. Mm. Og vi sender en hilsen til Jeppe, som desværre må være sengeliggende derhjemme. Ja, lige præcis. Det er godt. Ja. Tak. Godt, Lisbeth! Super! Vi har fanget den her, så vi har løbet fantastisk 5 km tid. Dan, hvad siger du til det? Ja, men det er godt nok. Det er godt nok, selvom vi er i stomer og mand ikke i stomer, så er det bare virkeligheden, vi må se i øjnene. Ja. De er gode. Og du gav den alt, hvad du havde i dig? Alt, hvad jeg havde. Ja, men det er også tegn på, at du er god rollemodel for de unge her. Det håber vi på. Ja, det er godt. Super. Tak. Og her med Mads Manninger. Hvordan var det derude, Mads? Det var vanvittigt. Jeg har aldrig trøjt, at jeg løb så hurtigt før. Det er godt. Jeg slog min vanlige konkurrent, Niel Fleischer. Den river jeg i dag. Har sovet 3 timer i nat. Jeg er i topform, kan jeg godt mærke. Det er fedt. Sådan en hyldetur, det kan underværke. Det er måske det, der skal til næste gang. Bare fantastisk hyldetur. Fantastisk forberedelse. Ja, der er ikke noget der. Det er dejligt. Godt, Mads. Lykke med det. Vi har fanget Line Fleischer her. Har du en kommentar her? Jeg slog min far. Du slog din far? Ja. Havde du ikke forventet det? Nej. Det havde jeg faktisk ikke. Det var fantastisk. Ja. Ja. Jeg har bare lidt ondt i maven nu. Jeg føler, at jeg skal brække mig. Det, er der noget med, det giver sodavand? Jamen, jeg tror ikke, jeg kan. Kan vi filme det live her, eller? Nej, det kan jeg. Finger nej, i halsen, jeg kan ikke. Vi udsætter det. Finger i halsen, ja, jeg skal lige se. Ja. Det gør, at den ligger lidt længere hen. Jeg kan mærke, at den bare er i halsen. Nej, det er okay. Vi siger tak. Hvad siger I til dem, der har løbet her? Har I de godt var råd, mega gode. Rigtig godt løb. Her kommer så, vi fanger lige Emilie Schultz her, der har lavet et fantastisk løb. Hvad siger du til det, Emilie?
Det har været godt, jeg har med kort. Ja, hvor hurtigt løb du? Det er du ikke meget tæt på. Det er for at høre lyden, så du skal snakke helt vildt højt. Okay, jeg løb på 23.15, tror jeg. Ja, og hvad havde du forventet inden? Jeg ved, du er rigtig god til at sætte dig mål. Ja, jeg havde forventet, at jeg ikke ville stå med kort, men det gjorde jeg. Tillykke med det. Tak. Vi har fanget Michelle her efter løbeturen. Du gjorde det fantastisk derude. Vi har filmet dig, Michelle. Hvad siger du til det? Det var meget godt. Ja. Hvor hurtigt løb du? 22.6. Nej, 23.6, tror jeg. Ja. Var det som forventet? Ja, det var fint. Det var bedre end den sidste tid, jeg løb. Hvad var det? 23.56. Ja. Stærkt. Tillykke med det. HBK TV har fanget Sofie. Sofie, hvordan var det? Det var godt. Ja. Er du tilfreds med din tid? Ja. Hvad, var der nogen, du slog, som du gerne ville slå? Eller? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, målet var at komme frem. Ja. Fandt du smerten undervejs? Ja, nogle gange. Ja. Det var godt. Tak. HBK TV her. Vi står her med Andreas Fleischer, som har løbet en fantastisk tid, i hvert fald ifølge os, som står bag kameraet. Hvad siger du til dig selv, Andreas? Det var bedre end mit mål, så, eller det var sådan set mit mål. Ja, og hvad, så, hvilken tid sluttede du på? Jeg sluttede på 20.50. Ja, det er flot. Yes. Super. Og nu skal du over have mad. Det er rigtigt. Er det far eller mor, der betaler? Det tror jeg, det er mor. Nej, det er god fornøjelse. TV har fanget, HBK TV har fanget Katrine Høsgaard. Katrine, du er lige kommet i mål efter 5 km. Hvordan var det? Hårdt på min knæ og mine ankler. Ja, men du smiler stadigvæk. Ja. Ja. Hvor lang tid var du om at løbe? 32.08 eller sådan. Ja, det er da flot. Hvad havde du selv regnet med inden? Omkring en halv time. Ja. Ja. Er det første gang, du løber gadeløb? Jeg tror, jeg har løbet 1,2 før. Ja, så det er første gang, du løber 5. Så har du et godt råd til dem, der skal løbe til igen næste år, eller dig selv? Hold humøret oppe. Ja, tak. Vi står her med Thomas Davidsen, som er kommet igennem 5 km. Hvordan var det, Thomas? Det var hårdt. Ja? Alt for hårdt, synes jeg. Alt for hårdt? Ja. Hvilken tid fik du? 19.43. Okay, det er under 20. Hurtigt som mand for HBK? Ja, det tror jeg. Ja. Var det, som du havde forestillet dig inden? Det var med et mål i hvert fald. Ja, det er godt. Tillykke med det. Jo, tak. Vi står her med Karin. Ja. Kom lige herover. Jeg skal lige have en interview med ham her. Ham her, ikke også? Ja. Det er lidt ligesom, hvem det er, der er kaptajnen, hvem det er, der ligesom er hjælperytteren. Jeg føler lidt, jeg var hjælperytteren, fordi jeg kørte og trak i 4,980. Og så rykkede han til sidst, men det var godt rykke, Kremer. Ja. Så jamen, vi har lige en interview, Kremer. Du sagde jo, det var helt efter planen. Ja, det var det også. Ja. Så jeg går ud fra, at du siger pænt tak, eller hvad? Ja, han fandt tak. En og hælde sig fast på, så man tænkte, det her det passer fint, ikke? Ja. Jeg fornemmer det godt. Vi har fanget Lasse med op her. Kan vi lige få en kommentar? Lasse, hvordan var det at løbe gadeløb? Er det første gang? Ja, det er første gang. Jeg synes faktisk, det var meget sjovt. Ja? Og havde du gode ben? Ja, det havde jeg faktisk. Det må jeg gå ned. Det er kun lige lidt sidestik. Vi ser lige Lasses ben her. Ja. Du har det fint. Sidestik, siger du? Ja, lidt. Ja. Hvor hurtigt løb du? 24.80, tror jeg. Ja, det var godt. Ja. Tillykke. Tak. Kan vi den dødsensfarlige duo har vi fanget her, Oliver Overmark og Emil Anker Nielsen, som kom ind helt ude for siden. Ja. Yeah. Ja, hvordan var det, Anker? Altså, det var hårdt, men vi fik sat en halvspurt ind til sidst, ja. Så jeg tror, vi fik hentet noget tid der. Det var godt. Men det var sjovt, og det var dejligt at få gennemført. Ja. Oliver, du også med? Første gang, du løber gadeløb? Nej, anden gang. Anden gang, ja. Jeg synes, at der er plads til forbedring. Ja. Eller altså, jeg kan godt mærke, at jeg måske skal løbe noget mere, eller have bedre kondi. Ja. Hvad tror du, din træner, han siger til det? Det er nok rigtigt nok. Ja. Men det var fedt. Ja. Det var sjovt. Godt, det var godt, man havde marker og løb med. Ja. I er fulde sad hele vejen. Ja, det gjorde vi. Ja, ja, og så lige ud over til sidst. Og så Oliver, han havde fortalt mig et lille trick om, at når man kom rundt om hjørnet dernede, så måtte man godt løbe hurtigt. Ja, så det gjorde I. Ja, der blev taget store skridt. Tak. Tak, dig. Hoffe Møller, HBK TV. Til et hurtigt interview. Hvordan var det derude, Møller? Jeg fik lidt sidestik på vejen, men så til gengæld på de sidste 200 meter, der fik jeg altså også bare lige sprintet en ordentlig sprint af. Fedt. Altså, jeg fik også indhentet Lasse, han var 50 meter foran mig, jeg fik lige indhentet ham på de sidste 200. Ja, det er godt. Så hvad blev tiden?
25, jeg tror det var 27. Ja, så det er godt. Tillykke med det. Det er en forbedring fra sidste år. Cirka et minut. Så. Det er godt.